I de 30 år, som Linkit har eksisteret, så er der 3 grundlæggende ting, som Linkit har arbejdet ud fra. Det er funktionalitet, det er brugerdreven innovation, og det er samfundsansvar. Funktionalitet er et nøgleord for os, og det gælder ikke kun i forhold til produktet, men det gælder jo helt ude i for eksempel, hvordan ser etiketten ud. Man bør nødvendigvis ikke kun læse for at kunne bruge Linkits produkter. Man ved, at det er den blå, man skal bruge, hvis man skal vaske hår. Man ved, at det er den orange, man skal bruge, hvis man skal smøre hænderne, og så fremdeles. Og listerne så går vi meget op i, at for eksempel, at der er blindingsskrift på vores produkter. Brugerdreven innovation handler om, at man går i tæt dialog med de mennesker, som skal bruge vores produkter. Og det gør vi blandt andet ved, at vi har nedsat det man kalder et advisory board, hvor vi sammen med en gruppe læger og hudlæger og farmaceuter hele tiden tester og udvikler vores produkter, således at vi hele tiden er up to date i forhold til de nyeste forskrifter og de nyeste lovgivninger. For os handler samfundsansvar om at kunne give noget tilbage til det samfund, som har givet os muligheden for at drive forretning i 30 år. Det gør vi på den måde, at vi blandt andet sikrer, at de leverandører, som vi bruger, lever op til nogle etiske retningslinjer.